Vi har om bøndernes vilkår. Vores problemformulering lyder, hvordan var bøndernes vilkår før og efter landbrugsreformen? Og vi har også nogle problemstillinger, og det er, hvad er stavnsbåndsreformen? Og så har vi, hvad var levevilkårene og levegårdene? Og så har vi en sidste, hvordan ligner Jeppe på bjerget den typiske bonde under oplysningstid? Hvad er stavnsbåndsreformen? Stavbåndet blev indført i 1733, den skulle hjælpe militær og godsejere. Den bandt mænd mellem 14 til 36 år til at blive boende på godset eller herregården, hvor de var født. Aldersgrænserne blev ændret i 3 omgange. I 1739 var det fra 14 til 36 år, i 1742 var det fra 9 til 40 år, og i 1764 var det fra 4 til 40 år. Kildetypen den er primær, førstehånds, og det er en lov. Afsenderen og modtageren er Christian den 7., som ophævede stavnsbåndet, og modtageren er folket. Tid og sted er 1788, men var først ophævet i 1800-tallet. Budskab og hensigtet var, at man ville sikre sig, at der ikke skete det samme som i Frankrig, hvor der kom borgerkrig. Beretningen, da det der er en lov, går vi ud fra, at den er troværdig. Levekår og levevilkår. Hvordan var levevilkårene og levekår? Som barn var det vigtigt at have en gift mor i stedet for en enlig mor. De fleste børn lærte at læse hos moderen, hvor der ganske vist var skoler. Det var læretiden dengang. De unge arbejdede hos husbonden og herregården, hvor de eventuelt blev gift med andre bønder. Som ung var lønningerne for kale ikke konstant, og lønningerne varierede efter kalens alder og status. Pigerne havde specielt varierende løn, og de fik det halve af kalene. Nogle af kalene var soldater, men de forlod nødvendigvis ikke deres by. De tog bare til en meget fjern kirke om søndagen. I 1739 blev der indført en undervisningspligt, hvorefter der blev bygget mange skoler. Skolen skulle undervise børnene, så de kunne læse til konfirmationen. Men hvis børnene skulle lære at regne og skrive, skulle forældrene betale læreren. Skolen var opbygget på et religiøst fundament, hvilket betyder, at de lægger meget vægt på den religiøse læring. Børnene gik kun i skole i nogle år, og lige inden konfirmationen, så de kunne genopfriske det, de havde lært. Både unge drenge og piger arbejdede på marken og i stalden. Men når pigerne blev lidt ældre, lærte de at blive husmødre. Når de så var klar til at blive gift, var det mændene, der skulle vælge. De bedste kvinder var dem, der havde lidt penge i forvejen. Eller man kunne håbe, at man kunne komme på en gård med gode leve- eller arbejdsforhold. En ganske almindelig familie ude på landet bestod ofte af et par børn under husstanden, og ofte hos en gårdmandsfamilie havde man en karl og en pige, der kunne hjælpe med arbejdet ude på landet. Okay, altså bønderne, der lejede gården, var nødt til at underskrive et fæstebrev. En lejekontrakt, eller det man kalder et fæstebrev, var en form for kontrakt for at kunne leje en gård af en godsejer, men det var dog kun gavnligt for bonden at eje noget jord. Bønderne skal først og fremmest ordne godsejeren og karlens jord, og han har et skema, som han skal følge, og der blev krævet både en husbond og en husmor, for at der kunne drives en fæstegård, og det skulle selvfølgelig godkendes af godsejeren. I Kilde 27 fæstebrev 1945 giver et godt indtryk på, hvordan arbejdsfordelingen i fæstebrev foregik. Man kan se afsenderen af denne kilde er Ludvig Holberg og modtageren af Jakob Bentzen, som var en fæstebonde. På side 141, linje
12-17. Jakob Benson må nyde at bruge og beholde de færreste hans livstid. Erlægger de påbydende kongelige skatter. Skatterne var samt til hver morgens dag betalt. Skatterne samt til hver morgens dag betaler den af gården årlige gående landgilde, gør hoveri, ægt og samarbejde samt skatternes lukkelse til hove, som vedbør uden nogen forsømmelse og under vilkårlig straf. Dette citat fortæller lidt om, hvordan et festbold var. En central person for opbygningstid er ubestridt Ludvig Holberg. Under oplysningstid lykkedes det Ludvig Holberg at sprede sine idéer og livsstil til mange danskere. Holberg forsøgte at oplyse det danske folk gennem litteratur. Jeppe på bjerget er skrevet af forfatteren Ludvig Holberg i år 1722, og genren er en komedie. Komedien Jeppe på bjerget handler om Jeppe, som er træt af sit liv. Ikke decideret livet, men de mennesker omkring ham, som er hans kone og hendes trofaste kompagnon, Mester Erik. For at få tankerne væk fra hverdagens pligter og hans kone, så har Jeppe valgt at drikke, da det er den eneste måde, han kan blive glad på. Da Jeppe blev sendt ned i byen for at købe sæbe, så valgte han at gå ind på baren og drikke og brugte alle sine penge på at drikke i stedet for at købe det, han blev sendt ud for. Jeppe drak sig fuld og blev fundet af baronen, som mente, at han ville kunne lave en god joke. Jeppe vågnede op senere i baronens seng, og det fik Jeppe til at tro, at han var baronen. Efter at de fik ham fyldt ind, at han var baronen, så bar de ham tilbage, hvor de fandt ham, da han endnu en gang var i dyb søvn. Da Jeppe vågner, bliver han slået af Nille, og så er hele tilbage igen. Man kan perspektivere denne tekst med Jeppe på bjerget til den almindelige bonde under oplysningstiden. Altså, Jeppe er en del af samfundets laveste klasse og lever samtidig under ringe forhold. Og da han for eksempel er en del af stavnsbundet. Man kan derfor kalde stavnsbundet en kontrakt for fødslen af en dreng. Fordi de ikke måtte flytte væk fra den gård, som de skulle arbejde med. Og man kan jo så se, at symbolet er, at hustruen Nille er en metafor for en godsejer, som i betragtning for den virkelige verden. Og Jeppe er så symbol for den almindelige bonde, der er stavnsbundet. Så det vil sige, at Jeppe er stavnsbundet af Nille, som at Jeppe er nedtrykt. Konklusionen, det er, at efter at stavnsbåndet det blev ophævet, så var der bedre vilkår for bønderne, da de nu kunne have et lille stykke jord selv, hvor de kunne dyrke. Og derfor ville det være smartere, hvis de hurtigere blev færdige med godsejerens skov, så de hurtigt kunne komme hjem til deres eget og få lavet deres eget. Og hvis de kunne få sørget for sig selv, ville det gøre det muligt at få dem at for eksempel blive lidt rigere, og så de kunne tjene lidt penge, så de ikke bare var bunden af samfundet. der var lidt mere lighed i samfundsstrukturen efter at stavnsbåndsreformen kom. Altså, det er ophævet. Ja.